På Valby Bakke er to nye dyr lige kommet til verden. I vinterkulde. Men den var rask og rørig og kunne pisse rundt med det samme. Der var ingen problemer der. Og vi går tilbage til næsehornshuset, hvor der stadigvæk var kø, og nu var næsehorns unge kommet op og stå. Det er jo 35 år siden, at der har været næsehornskalve inde i Københavns Zoologiske Have. Som sagt er det det hvide næsehorn, det er bredsnudet, og så i Afrika findes der det spidsnudede, det sorte næsehorn. De er altså grå begge to. Hvordan ordforvekslingen er kommet, det ved jeg ikke. Men sød er den lille fætter, men den bliver endnu sjovere til sommer, når der kommer varme på, og han kommer ud og kan løbe i det åbne anlæg. Han var ude og gå et par meter, sådan, men moren var straks henne og passe på ham, og man skulle ikke få tæt på trammerne. Udover i Afrika, de to arter næsehorn, der findes, så findes der et på Java og et på Sumatra, og så findes der det ethornede næsehorn i Indien, hvor man også kalder det pansernæsehorn, for det er ligesom der er plader på huden ned til benene og til hovedet. Men til tider var han da lidt i vigør og gik lidt rundt, den lille fyr der.